alle sammen, det er den mandige alle her, og velkommen tilbage til endnu en super fed video lige på min kanal. Og ja, baby, i dag sidder vi inde på Pondus, og vi skal spille Minecraft. Sidste gang, der fik vi lavet lidt om på farmen, lad os prøve at se her. Den er nu rent faktisk klar til høst. Lad os prøve at se en gang. Er der plads hernede? Det er der nok. Oh yes. Det ser jo fornuftigt ud. Så er spændende, hvor meget der rent faktisk bliver fanget. Stopper vandet selv. Det ser ud til at stoppe. Super smukt. Lad os se her. Okay, der var 6 kartofler her. Der sidder lidt netherwart dernede, men umiddelbart, bortset fra det, så ser det jo rigtig fint ud, må man sige. Så ser det faktisk rigtig fint ud. Så lad os tage sådan en stak kartofler her. Lad os tage nogle, nogle frø her. Og lad os tage nogle netherwarts. Lad os se en gang. Jeg tror, jeg har kartofler. Jeg ved ikke. Jeg kan ikke huske, om jeg har kartofler i den her side. Det betyder vel egentlig heller ikke det store, hvor jeg har kartofler henne. Og det er formentlig også lidt mere end en stack, vi skal bruge til at fylde den her op. Jeg kan ikke sådan helt huske det, men det finder vi jo sådan lidt ud af. Jeg tænker, jeg genplanter den her, og så tager vi lidt hul på, hvad vi skal lave i dag. Og så er der genplantet. Er den her stadig i gang? Det kan faktisk godt være stadig, det skal prøve at se. Jeg tror måske, den er færdig. Vi kan prøve at kigge hopperen hernede. Kan vi ramme? Nej, den kan vi nok ikke ramme herfra. Så fred være med det. Men det ser meget godt ud. Jeg er meget glad for, at vi lavede den om. Rigtig, rigtig fint. Sidste gang, der løftede jeg lidt sløret, for jeg godt kunne tænke mig at pranke nogen. Og der var flere af jer, der sagde, du skal pranke Kom Keen. Og det kan vi da sådan set godt. Der er også flere, der har skrevet i forhold til den her sidste gang, at de ikke kan udklække, mindre der er luft. Det ser ud som om, de er en luftboble, men det ser ud som om, at de måske også skal bruge en lille ø, de kan gå på. Og det må vi jo så se, om vi kan lave. Eventuelt kunne man lave sådan et lille indhak i væggen bagved, så de havde sådan et lille sted, de kunne gå ind og være i fred. Det kunne man nok godt gøre. Man kunne bare gøre noget med nogle signs, så kunne man løse det på den måde. Det lille fix kunne vi sådan set godt lave. Så det fix, vi skal lave, er måske i virkeligheden bare, at vi graver ind her. Vi ser her. Mm-hmm. Så sørger vi for at åbne op her også. Aha. Så kunne vi grave den en længere ind her. Sådan der for eksempel. Så kunne vi sætte noget sand her. Tager vi noget sand. Mm-hmm. Der. Og så sørger vi for at dække lidt til her. Lad os prøve at se. Kan vi gøre sådan der? Den kunne være her. Bum. Okay, så er vi ikke helt nok af det, vi skal bruge her. Vi har noget af det her. Lad os prøve at bruge det i stedet for. Sådan der. Bum. Og så kan vi lige lave endevæggen her også. Sådan der. Så har de et lille område, de kan gå op på i hvert fald. Man kunne eventuelt fjerne den der også. Og lave den her til sand. Sådan der for eksempel. Og så kunne man tage sin skilte, så kunne man sige, der må ikke være noget der. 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 Og der. Fordi så vil de rent faktisk kunne svømme derind og være i fred. Se, og så har de lige sådan to blokke, eller der er i hvert fald en blok her. Det kunne vi godt teste og se, om det virker. Og sådan set bare lukke af, og så håbe på, at det hele kommer til at virke på den måde. Jeg tror faktisk ikke, det er helt dumt. Prøv at se, man. Det bliver mega godt. Skildpadden bliver så glad. De bliver så glad. Anyways, vi skal til dagens prank. I forhold til at skulle pranke Kom Keen, så er vi jo nødt til at tage hele vejen over til hans base, for jeg tænker, hvis han skal prankes, så skal det formentlig være i hans base. Og det er længe siden, vi har været der. Og der er jo en mega lang gang, vi skal igennem for at komme ned og prank ham. Men det skal jo nok blive godt gang til Kom Keen. Mm-hmm. Spørgsmålet er, hvor ond en prank skal vi lave? Det skal jo næppe være sådan noget, hvor vi springer hans base i luften, selvom det kunne være sjovt. Det kunne være sjovt for den, som laver pranken, og så er det ikke sjovt for alle andre. Ej, kunne aldrig finde på. Men vi kunne godt lave en prank, hvor han rent faktisk bliver udsat for en gåde, eller et eller andet, hvor han ikke helt ved, hvordan han skal forholde sig til det. Så han for eksempel tænker, åh nej, jeg ved ikke, hvordan jeg skal løse den her. Jeg tror, jeg fanger for altid, jeg giver op-agtigt. Sådan et eller andet kunne måske godt lave. Har vi nok meget med? Vi har nogle fisk også. Super. Jeg var lige ved at blive sådan lidt panisk og tænke, åh nej, vi har ikke nok mad med. Men vi har nok mad med. Sådan. Det ser ud til, vi ved at være ved Kom Keen. Nu skal vi så... der blev sættet så lidt skilt. Det var ikke helt meningen. Det var ikke helt meningen. Jeg skal bare lige finde vejen op. Jeg ved ikke, om han har ændret noget her. Det er jo et stykke tid siden, jeg har været her.
Der er nogle torches her i hvert fald. Jeg ved ikke helt, hvad meningen er med dem her søde komkin. Nu må vi lige prøve at se her. Ja, så må vi bare grave op. Lad os se. Kunne det være? Nej, det er ikke her. Det er altid mega besværligt at finde op til komkin. Det er det altså. Han kan sikkert snilt finde rundt, men jeg kan altså ikke finde rundt her. Herover måske, faktisk. Kunne det godt være, det var herover? Kunne det ikke være herover? Kunne det ikke være, den gik op herover? Denne vej måske. Jeg skal lige prøve at se. Ej, nej, nej, det er slet ikke det rigtige her. Jo, herop, herop. Jeg tror faktisk her. Den her vej. Yeah. Han har fået en netherportal. Har han haft det hele tiden? Det kan jeg ikke huske. Der er i hvert fald, komkin har en netherportal. Super. Så må det være den her vej op. Yes. Lad os prøve at se her. Nu håber jeg ikke, der er sådan sindssygt farlig herinde. At det er nat, og han ikke er løst op. Han er ikke... det er ikke altid komkin at få lyst. Der er blandt andet ikke løst op her. Hold da op. Hallo, kom. Okay, det er mørkt. Det er mørkt. Okay, men der er sådan lys over hans hus, ser det ud til. Så vi kunne gå over i hans hus, og så bruge hans seng. Så er det sådan lidt, når vi skal hjem, men det er så, hvad det er. Han har lavet en redstone farm. Okay, jeg tror lige, vi er nødt til at sove en gang, fordi der er sådan rimelig mørkt. Se, det er kun mig, der på lige nu. Åh nej. Åbnes inden video. Okay, Mumi har været her. Fair nok. Det kigger vi ikke på. Men nu gør vi sådan her. Nu sover vi lige en gang. Jesus Christ, man. Okay. Det vi skal gøre nu. Vi skal finde ud af, hvordan pranker vi ham bedst. Og vi kunne måske lave noget med, at han gik og høstede sin farm herude. Og så faldt han ned. For eksempel her, ikke? Der kunne man sagtens. Det kunne man sagtens. Det kunne man sagtens. Vi skal bare lave et eller andet, så han tror, der er sket noget herude. Okay, lad os prøve at se. Har vi nok blokke med? Jeg har min... Det er selvfølgelig en ting, jeg ikke lige har kigget på. Jeg havde ikke lige regnet med, at vi skulle gøre det på den måde. Men det kan jo godt... Det gør vi. Lad os se, hvad har jeg med? Jeg har andesite, jeg har cobblestone, dirt, diorite, ting og sager. Okay. Det vi skal have gjort, det er... Han skal herhen, og så skal han kigge... What? Vi skal sørge for, at han falder ned med sikkerhed. Men jeg tænker, kunne jeg lave... Jeg laver sådan en søjle ned her, som kun er en blok bred. Lad os prøve at se. Det gør vi lige. Okay, lad os prøve at se her. Der er vand hele vejen ned. Jeg tænker, det vi måske kunne gøre, var, at vi kunne lave sådan, at han kom langt ned under jorden. Sådan, vi kunne sige, tør du gå ned, og så placerer vi en magmablok ned i bunden. Jeg ved ikke, om Kim kan huske, at han skal placeres, at han kan placere solsagen i bunden for at komme op... Men vi kan lave sådan en gåde for ham dernede. Lad os prøve at se her. Så lærer vi ham også lidt om Minecraft samtidig. Prøv at gå ned her. Kan vi gøre sådan her for at få luft? Det kan vi ikke. Okay, lidt et problem. Okay, jeg har gjort sådan her. Jeg ved ikke, om den vil virke. Vi kan prøve at se her, hvis jeg nu... Jeg har ikke min blokkiste med ned. Selvfølgelig har jeg ikke min blokkiste med ned. Men... Hvis jeg havde haft den med ned, så kunne vi lige have placeret et, sådan noget soul sand eller en magma block, sådan lige for at se, om vi rent faktisk ville, om det ville virke det her. Jeg har prøvet at grave ned, og så er der sådan et lille område her. Så tænker jeg, der skal være nogle skilte, der forklarer, hvad det er, han skal. Det vi så kunne gøre, var, at der er sådan en underjordisk cave-agtig ting her. Og vi kunne lave sådan et lille område, hvor han så ville kunne trække vejret vandet herover. Jeg tænker, det er sådan meget passende. Lige her. Bare sørg for, der... Okay, vi skal have flere skilte med. Vi skal lave sådan en luftblom, hvor han vil kunne trække vejret. Jeg mener faktisk, at magma blocks gør, at man kan trække vejret. Lad os lige prøve at se. Gør vi lige sådan her. Lad os se. Er der ikke luftbobler? Okay, jeg tog fejl. Er det den anden så? Det synes bare, der plejer at være luftbobler i. Vi skal i hvert fald have gjort, så han kan trække vejret derinde. Så det kan godt være, vi er nødt til at gøre det med skiltene, sådan lige at blokke af. Okay, det ser ud som om, nu har jeg lavet en lille luftlomme her. Lad os prøve at se. Det vi skal have gjort, det er, at vi sikrer os, at den luftlomme er hele vejen her. Sådan der. Yes. Der er med luft heroppe. Super duper. Aha. Myggefin. Super. Så er der rent faktisk luft hele vejen her. Det vi så skal gøre, vi placerer nogle magmablokke her, bare for... bare for sjov skyld. Endelig synes, det kunne være sjovt. Det skal være lidt udfordrende, men så kan han også se, hvor han skal hen, tror jeg. Der.
Godt, lad os prøve at se. Så burde vi kunne fjerne det her, ikke? Jo. Og så har den en luftlomme her, så man kan komme igennem og få noget luft. Hvis jeg nu sådan løber tør for luft, ikke? Lad os se. Vi tager lige en magma-blok mere. Og putter den ind der. Godt. Fordi så kan jeg nemlig tage det her stræk. Sådan uden at være for farligt. Super. Det jeg så skal finde ud af, det er, hvor farligt er resten af stedet egentlig. Ja, det er vi næsten nødt til. Vi er også nødt til at have langt flere skilte med ind nu. Det er lidt af en opgave, jeg får sat mig selv på her, må jeg sige. Jeg håber, Kom Keen her vil nyde den prank her. Fordi den er ikke sjov at sætte op. Det er faktisk rigtig nederen at sætte op. Okay, vi står nu ved det første stop. Lad os prøve at se, hvor langt kæben går her. Okay, den går faktisk ud her. Okay, nice. Så han kan komme ud i sikkerhed her. Det vi så skal sørge for, det er, at han ikke helt ved, at han kan komme ud i sikkerhed her. Lige præcis. Så vi skal faktisk sørge for, at der bliver tilbudt en alternativ vej. Det vi kunne gøre, var, at vi kunne blokke den her fuldstændig af her, så han ikke svømmede videre. Så han er her, og så tænker han, oh no, hvad nu? Og så skal han måske fortsætte den her vej. Ind i en hule-agtig. I don't know. Finder ud af. Vi finder sådan lidt ud af, hvordan det skal køre. Nu kan vi lige... Sådan der. Det er ikke sikkert, han lægger mærke til det her, faktisk. Nu må vi se. Hvad hvis jeg har en torch her? Vil han se det her? Måske vil han først tro, at han skal forbi her. Så oh nej, hvad så? Hvad nu? Og så ser han det her måske. Det kunne være fedt, hvis han så det. Lad os prøve at se her. Så graver vi den her vej. Vi skal næsten have en udfordring her. Det vi kunne gøre var, at vi kunne lave et sted, hvor der var en obsidian-blok. Lad os prøve at se. Nu gør jeg lige, så jeg kan grave udenom. Eller jeg kan gå udenom. Nu gør vi sådan her. Bum. Så skriver vi. Jeg håber, du har den rette pickaxe med. Ellers tager det lidt... Ej, vi skal bare håbe, du har den rette pickaxe med. Det bliver han mega glad for, det her. Åh nej, Ellie begynder at hoste. Måske skal vi sørge for, at den... Nu jeg har gjort sådan her, ikke? Måske skal vi sørge for, at det er lige meget, hvor han sådan er her lige nu. Han skal mine den her. Og tanken er så lidt, at den så kan føre ned til næste gåde her. Vi ved, at vi skal sådan nogenlunde den vej sådan lige ud her, for at komme ud til vandet. Så hvis vi graver ned her, graver lige sådan to ned, bare for at være sikker. Bum. Jeg ved ikke, hvor langt vi skal ned. Måske hernede, ikke? Det er måske meget passende. Lad os prøve at se. Så skal vi sørge for, at han ikke tager fall damage. Eller det kunne han... Han dør ikke af det fald, jeg gør han. Nej, det gør han ikke, men det er stadig ikke sådan helt gennemtænkt, hvis han tager for meget damage. Så lad os prøve at se her. Tag på den der. Et stykke med is. Og... Så kunne vi have, kan vi lige smelte den gang sådan her. Han skal jo helst ikke dø, kan man sige. Det er ikke her, han skal dø i hvert fald. Godt. Så er der vand der. Og vi kunne måske lyse det op med en magma-blok nedunder. Ja, den vil suge ham lidt ned, ikke? Jo, kan han komme op herfra? Det tror jeg godt, han vil kunne, ikke? Ja. Tanken er lidt, at han skal den her vej. Det der vil han godt kunne komme ud af. Super. Nu sætter vi lige en torch for vores skyld. Godt. Så han lander her. Og så tænker jeg, at han skal have et puzzle måske. Et redstone puzzle. Så han kan lære lidt om redstone. Sådan at han skal connecte den rigtigt for at komme ud. Lad os lige se, hvor langt er vi fra havet. Nu graver vi lige hele vejen her. Så kan vi netop bedre finde ud af, hvordan det skal være. Må vi se, om han synes, det er sjovt. Vi skal nok lige teste den. Under alle omstændigheder, så tror jeg, det bliver meget sjovt. Lidt af en lang gang her, hva'?
Den her fører i hvert fald til en hule. Lad os lige se, at det er en... Oh yes. Lige på det... Han skal den her vej. Han skal 100p den her vej. Det bliver lidt af en... det bliver lidt af en eventyr, han skal ud på. Så lad os sørge for, at han kan gå alle vejene her, så han kan komme i en blindgyde. Og sætter vi en torch her. Gør vi sådan her, så sætter vi et skilt. Haha. Forkert vej. Åh oh, nej. Snakkes om King, hvad er det, jeg laver til ham her? Og så skal vi også have den her vej. Lad os prøve at se. Sådan her. Ikke. Forkert vej. Sådan der. Får han lige en kyssesmiley. Det bliver han glad for. Sådan der. Ja, yeah. Måske skal vi bare lige have torsen står her. Ej, det skal jeg ikke kunne spore noget med. Sætter vi den bare lige sådan her op. Godt. Jeg tænker, han skal næsten have en... Jeg skal næsten have et skilt her. Vælg den rette vej til friheden. Sådan der. Godt. Fordi så ved han ligesom, at han skal vælge den rigtige vej. Spørgsmålet er, gør det noget, at Thorsten står forkert? Haha, forkert vej. Og måske kunne vi sådan snyde ham lidt til at tro, at det her var den... I don't know. Det er ikke sikkert. Jeg ved ikke, hvilken vej han vælger. Får vi at se. I hvert fald, der er ikke noget de andre veje, så kan han gå op her. Skal vi bare lige sørge for, at den her vej fører ud til friheden. Lad os prøve at se. Så skal vi sådan sikre, at den ikke sker noget. Aha. Der er en creeper der. Det skal vi lige have gjort kål på. Lad os se. Ja, så kan man selvfølgelig også gøre kål på den, kan man sige. Okay. Der er en creeper mere. Det kunne lige den der. Smok af. Jeg egentlig gerne have det der. Dejlige gunpowder. Okay. Lidt og farlig vej, må man sige her. Mhm. Spørgsmålet er, om vi selv skal sørge for, at den fortsætter en anden vej. Bare for, at vi er sådan mere sikre på, at han kommer i mål. Ja, lad os gøre det. Så gør vi gør sådan her. Aha. Og så graver vi lige ud den her vej. Kan vi lave sådan, så han tror, at han går ud mod ingenting? Hvis vi gør det rigtig mørkt måske. Lad os prøve at se her. Kan vi gøre det rigtig mørkt for ham? Vi skal have et crafting table så. Jeg ved ikke, om vi kan gøre det, men vi kan gøre et forsøg måske med noget glas. Man har lov at prøve jo. Lad os prøve at se, jeg har det første glas her, så det vi skal gøre sådan set bare... Kan vi gøre det så mørkt, at han ikke ved, hvor han går hen? Vi kunne lave sådan en obsidian. Jeg ved ikke, vi kan også bare prøve at lukke det til med cobblestone og se, hvad der sker. Sådan her, lad os prøve at se, hvor mørkt det bliver. Han kunne måske tro, at der skete noget her. Hvem ved? Vi kan også bare give ham paranoia sådan her. Lad os gøre det. Lad os bare snyde ham. Dødsbroen. Pas på. Så skal vi sådan her. Dødsbroen, pas på. Okay, det er det, vi gør. Vi kunne måske sådan sætte en... Sådan en her. Han bliver så forvirret. Han bliver så forvirret. Åh nej. Vi skal også snart finde en vej ud til ham. Jeg er ikke sikker på, at jeg har gået den rigtige vej overhovedet. Vi skal finde ud til vandet jo. Det kan være, at jeg går stik modsat den vej, jeg skulle. Lad os bare gøre sådan her, hvor den drejer sådan med det samme måske. Sådan der. Det er meget nice, det der. Prøv at se. Jeg kan selvfølgelig godt spawne noget, men jeg tror ikke, der spawner noget. Han må så bare have, vi må skrive, at han skal have et svær med, men så går han over her. Han kan ikke rigtig se, hvad der sker, og så følger han rundt her. Bum.
Jeg tænker, at det sidste, der skal lede ud til hans frihed, skal være en form for redstone puzzle. Vi så ind i en mineshaft der. Kan du ikke lige springe den op? Tak skal du have. Gutter mand, må man sige. Så lukker vi lige af her. Godt. Okay, jeg tænker, vi skal gøre sådan, at der er tre gange her. Og connecter han dem rigtigt? Det er meningen, at lad os se. Så har vi placeret dem her forkert, faktisk. Vi skal lige huske at sørge for at placere alting rigtigt. Det vi skal have gjort, skal jeg vise jer. Kan vi få sådan der. Yes, det vi skal have gjort, det er denne her. Det skal så være den der. Det skal være en piston. Den der, ikke? Og når den er extended, så er den oppe. Super fint. Og det skal vi så have gjort, så den piston, den tager derover. Så vil han ikke kunne se, hvad problemet rent faktisk er. Okay, lad os se en gang. Denne her, den skal være her. Men de skal altid være extended, de to. Lad os prøve at se. Der kan vi lave en simpel redstone ting, så de er altid bare extended, måske. Det kan også være, at han bare skulle sætte en knap, så de lige skød en gang og åbnede dem. Lad os prøve at se. Okay, jeg tror, jeg laver det sådan, så han bliver præsenteret for de her tre muligheder. Og så skal han selv vælge, om han vil bruge en knap, han vil bruge et håndtag, eller hvad han vil. Det må vi så skrive til ham her. Tanken er lidt, at når han åbner den her, så skal han komme ned for enden. Så ved jeg ikke helt, om det kan betale sig at lave en redstone-portal. Det kunne godt være, at den vil linke op til hans portal ind i Nether. Det må vi se på. Lad os prøve at se. Det kunne vi jo godt. Det kunne vi faktisk godt prøve. Har vi jern med egentlig? Nej, vi har flinten stil med, kan jeg se. Okay, super. Så vi kunne sådan set bare lave en portal hernede. Og lade ham komme hjem på den måde. Aha. Der. 1, 2, 3. Så kan vi have 2 der. Jeg ved faktisk ikke, om man kan lave den her størrelse. Kan man det? Jeg tror, vi laver den en større. Jeg laver den størrelse, jeg ved, jeg kan. Der var så lava der. Relativt farlig, må man sige. Fik jeg lukket den? Jeg fik nødt sgu at lukke den. Hold da op, mand. Det havde jeg ikke regnet med. Nå. Lad os prøve at se, hvor den her rent faktisk fører. Vi skal nok lige have vores redstone kiste med. Ved du hvad, jeg gør lige den her helt færdig, inden vi tester det der. Så skriver jeg til ham, vælg det rigtige. Vælg den rigtige kombination. Nej, hvad skal vi sige? Nej, det skal være mere tydeligt end det. Vi skal skrive placer. Placer den rigtige genstand på. Så skal vi have en blok, han ikke er i tvivl om. På den farvede blok. Sådan der, tænker jeg. Og så er vi nødt til de her op. Dem skal vi have. Skal vi have en anden farve. Og det var selvfølgelig ikke helt godt, det der skete der. Skal vi op og reparere. Der er noget redstone, vi sådan lige skal ordne. Men den farvede blok kunne så være granite blokken måske. Kunne ikke det? Lad os prøve at se. Gør vi sådan her. Bum. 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 Sådan der, ikke? Og så får han valgmulighed mellem en knap. Han får valgmuligheden mellem et håndtag. Og så skal han have et eller andet fjollet, ikke? Sådan der. Og så kunne det være. Lad os prøve at give ham et stykke is, så siger han. Kan der gå noget galt, hvis vi giver ham det? Enderpearl, så kan han. Skal vi prøve at give ham et stykke flint? Se hvad han siger til det. Så kan han få noget bone meal. Og han kan få en pind. Kan han bygge noget af det her? Det tror jeg ikke. Ellers så kan han få. Vi giver ham en spand. Kan vi gøre det her? Så ser vi om man kan finde ud af det. Anyways, vi skal op og ordne det her stykke redstone. Og hvor kan vi gøre det? Vi kan grave op her.
Okay, så han har en knap og et håndtag. Det er sådan lidt de to, han må vælge imellem. Jeg skal nok lige tilbage hente min blokskiste, for jeg ved ikke helt præcist, hvor den endte henne. Der. Tror jeg ikke, han lægger mærke til. Godt. Okay, her har vi alle mine kister. Jeg lige går tilbage. Nu kan vi sådan sammen sådan gå og lappe den og lave det sidste, vi skal. Og så samtidig teste den. Jeg skal bare lige have mine ting med, så jeg er sikker på, at vi kan. Der glemte vi noget her. Lad os prøve at se. Fordi det, vi skulle have gjort, det var, at vi skulle have magmablokke. Dem har vi måske en redstone-ting her. Magmablokke. Den skal være her, ikke? Se, om den hiver ned. Det gør den ikke. Okay. Så skal vi have noget is, fordi det er ret sikkert, at det er på grund af... Det kan være, det er herfra, måske. Sådan der. Lad os prøve at fjerne dem. Den virker i hvert fald derfra nu, ikke? Så hvis jeg fjerner den der, så kan jeg svømme op og reparere den. Ser det ud til? Jeg tror, det der er nok til at få den til at virke nu. Lad os prøve at se. Okay, Kumkin skal have et skilt her. Lad os se. Det skal være noget med... Tag portalen, og du er fri. Sådan der. Godt. Lad os prøve at se. Nu håber vi, han er fri, hvis han tager den her. Det ved vi jo ikke. Vi ved ikke, hvor den fører hen. Okay, den fører til hans nether. Det er portal til Bimse. Ja. Interessant. Og så tager han tilbage. Så fører den her til Bimse. Han er i så fald bestemt ikke fri. Så kommer han ud og udforsker. Åh nej. Åh nej, kan han så finde hjem igen? Nej. Det bliver lidt af en troll, så han ikke kan finde hjem så. Ej, jeg har alle mine ting med. Er der overhovedet lavet en... Lad os se, om der er lavet en portal til Comkeen. Det må vi lige prøve at se. For hvis der er det, så er det ikke noget problem for ham at finde hjem, går jeg ud fra. Aha. Åh, det er det, jeg mener. Er det mig, der er der? Okay. Lad os se her. Spawn. Nu skal vi lige læse, om der er kommet en Comkeen-portal, fordi jeg ved, at han er her i stedet. Bimse, Dermi, Saki, Nufi. Okay. Så må han løbe hjem for mig af. Åh, Comkeen. Din stakkel. Jeg håber, at det kommer til at virke. Men det vil sige, Bimse bor i nærheden af Comkeen, eller hvad? Kan det være rigtigt? Skal vi prøve? Hvis vi nu prøver at flyve rundt ved Bimse, så kan vi da hurtigt se, hvor langt Comkeen bor fra Bimse egentlig. Det kunne være ret interessant. De må være relativt tæt på hinanden, siden de linker op der. Nå, den her tager jeg i hvert fald til Bimse. Okay, så flyver vi rundt her. Lad os se. Bimse bor her. Og hvor kan Comkeen så bo henne? Det er jo lige det. Vi må prøve at flyve lidt rundt. Altså, det kan ikke være så langt væk igen. Skulle man tro, vel? Der er i hvert fald nogle koraller. Ja, det kan godt være. Var det dem, vi kom ud ved på et tidspunkt? Så burde Comkeen bo langs her et sted, hvor man næsten skulle tro. Der er noget lys herovre. Lad os prøve at se. Formentlig ikke der. Der er en ørkenby. Den er raided. Okay. Fair nok. Så håber vi har raketter nok. Comkeen, hvor bor du henne? Comkeen, hvor bor du henne? Synes ikke, jeg kan se Comkeens bolig nogen steder. Men han burde ikke være langt fra Bimse. Burde. Ja. Men det bliver nok noget med, at han kommer til at tage min portal, og så løbe hjem fra mig af. Men den vej kender han jo, kan man sige. Vi ved bare, hvis vi laver sådan en prank på ham, så venter der os også altså lidt af en modprank, formentlig. Altså, kender vi Comkeen ret, så springer han jo hele min base i luften eller sådan noget. Ej, gør han ikke. Jeg finder ud af. Jeg tror, det er det, sådan, vi laver pranken på Comkeen. Det må næsten være sådan. Jeg kan ikke lige finde tilbage til ham, så skal jeg tage gangen. Og det er formentlig også sådan, han kommer til at gøre, når han skal hen til mig.
han, når han skal hjem fra min prank. Og det er måske også, okay. Hvem ved? Det finder vi ud af. Jeg vil i hvert fald prøve at finde hjem af. Okay, jeg er næsten hjemme med Komkin igen. Jeg må tage hele den lange gang igen, fordi det vi skal have gjort, vi skal jo sikre os, at han ved besked om, at der han rent faktisk er blevet pranket. Eller hvad vi nu skal kalde det her. Det er lidt af en prank i hvert fald, måden han kommer hjem på. Det er 100p. Nå, men lad os skynde os over og placere nogle blokke herover ved hans dejlige, dejlige farm. Det kunne vi jo godt tænke os. Lad os prøve at se herovre. Komkins farm herovre. Nu skal jeg bare sige, ja, nu gør vi det, mand. Sådan der. Han skal slet ikke være i tvivl om, at der sker noget her. I se, det ser ud til at virke fint, det der. Så vi sætter noget diorite her. Der. Bum. Sådan her. Aha. Lad os prøve at se her. Vi gør lige sådan her. Jeg ved godt, det er lidt strengt, men det skal ligne, at der er sådan en kluntet el, der har gået rundt med alle sine fire hårde og ødelagt hans mark. Sådan her. Så gør vi sådan her. Nu skriver vi herop. Hej. Kom, Keen. Jeg var lige forbi. Og mine klove, de sad fast. Derfor. Kan vi skrive derfor? Så fast. Gør vi sådan her. Kommer vi videre her. Herover. Lad os sige. Derfor valgte jeg at pranke dig i stedet for. Nej, derfor valgte jeg at lave en udfordringsbane. Og så gør vi sådan her. På den måde ved. Og så gør vi sådan her. Ved du, hvordan det er at være en dum el? Gør sådan her. Bum. Okay. Så tanken er lidt, han kommer ud her, ser den her, og så skal han gå ned, så skal han gå ind her, ikke? Det er det, han skal, ikke? Lad os prøve at se. Har vi alt vores ting? Det tror jeg, vi har. Han går i det her hen, så bliver han hævet ned. Kan han ikke komme op igen? Og så skal han igennem forhindringsbanen, ikke? Det vil sige, jeg har nu ikke andre måder at komme igennem den på, end ved lige at prøve at gå igennem den sådan hurtigt her. Yes. Og så skal vi så sørge for at lukke den helt perfekt bag os her. Sådan her. Good. Ja, han kunne selvfølgelig snyde her. Men lad os satse på, at Komkin han ikke snyder. Der sidder jeg en blok forkert her. Lad os lige prøve at se. Det ser ikke sådan ud, vel? Okay. Der. Bum. Og så var det... Det var den her vej, ikke? Godt. Har vi lige en knap med? Vi har en knap med. Super. Vi er nemlig lige nødt til at sikre os, at det hele er, som det skal være. Det ser ud som om, at det kommer til at være rigtig, rigtig godt der. Skal han den her vej? Jeg tror, han får sig sådan lidt af en overraskelse over, hvad det er, han skal ud på her. Altså, man kan sige, hvis han tager sådan stille og rolig, og han går sådan er meget nervøs over det hele, og omkring det hele, så kan det godt tage noget tid at komme igennem. Åh nej, vi fandt ud af, at det var ikke sådan, vi skulle gøre. Det bedste, vi kunne gøre, var sådan set bare at mine igennem her. Bum, der. Og så igennem portalen, ikke? Yes, og den linker op her. Super, og så vil jeg til hjem. Anyways, venner, hvis I kunne lide det her afsnit, hvor vi pranker Komkin, så husk at føre et like og en kommentar, og husk at gå og skrive på hans video, at han er blevet pranket, så bliver han sindssygt glad. Bare skrive, at Alien har pranket ham, så skal han nok blive glad. Vi ses, venner. Hey.